Jeg tror faktisk også den første, det var her på Live Festival. Ja, vi snakkede lige om det, og var lidt i tvivl om, hvor fanden det egentlig var, men den første, som vi kan huske, vi har en video af, det var inde i, det var ikke i hulen, som det hedder nu, men plantagehuset, der spillede vi den første. Sådan rigtig, tror jeg, sammen. Var det ikke sådan noget? Jo. Jamen, jeg sidder bare og tænker, at jeg kan huske trommerne. Ja, det kan du vel. Jeg lånte nogle trommer ud for Lars, ude i hans studie. Det var det eneste, jeg sådan rigtig kan huske, vi havde noget visuals med. Og der var ikke særlig mange mennesker. Jeg kan faktisk ikke rigtig huske så meget mere. Jo, det lød meget godt, tror jeg. Vi havde nemlig noget visuals. Det var ret brændt af, det der foregik, fordi vi havde vores ven Jesper til at lave nogle visuals, som er ret blodige. Og lidt voldsomme, så jeg tror, vi fik sådan meget delte meninger om, hvad der foregik bagefter. Og så dengang var det også måske mere voldsomt, end det er nu, men det var i hvert fald rigtig voldsomt, det der foregik på scenen. Det gik meget hurtigt, jeg tror også kun, det var en halv time. Og så var der ellers bare altså, fuld smadre og blod på væggen bag os, og jeg ved ikke. Så det var meget sjovt at kigge på publikum under den koncert. Der var nogen, der syntes, det var super fedt, og så er der nogen, der gik. Altså efter 5 minutter, de syntes, det var for meget. Det er nok blevet lidt mere... hvad siger man, komplekst, måske lidt mere dynamisk. Det er ikke bare foden på speederen, og vi prøver stadigvæk at være energiske, det er vores koncert også. Det håber også, den kommer til at blive i aften. Men vores musik er blevet mere dynamisk, og der er nogle lidt mere stille numre, så kan man jo ikke, jo, det ved jeg ikke, det er lidt mærkeligt at stå og spas ud til et eller andet sådan semi-stille nummer. Så jeg tror, vi er blevet lidt mere mangfoldige, og det er vores musik også, og det afspejler også vores koncerter. Altså det er jo, nu har vi lige lavet en plade, som kommer på et tidspunkt. Vi har ikke spillet så mange koncerter, vi kommer til at spille i aften, hvor vi har en ekstra mand med. Men stadigvæk så pladen har mange spor, så det handler om at ligesom lave et form for destillat af, hvilke stemmer man kan spille, og hvad der er det, som er de vigtigste roller. Så vi har brugt 2 måneder på at finde ud af og øve op. Så det bliver starten på vores nye live show faktisk i aften. Det er også tættere også det er også det der med at oversætte det fra det ene til det andet og lave et eller andet, kan man sige, et eller andet direkte budskab i det, man står og laver. Fordi at den plade, vi har lavet, har mange facetter. Men det er ikke alle, der er lige fede at præsentere på en livescene. Men det er det der med noget lidt med divers musik på scenen. Vi har altid været meget målrettet i forhold til, at vi skulle have vores egen lydmand på fra starten af, selvom vi kun var et opvarmningsband for et eller andet whatever. Og det samme galt egentlig lys. Så snart der var penge i budgettet til det, skulle vi have en lysmand på. Og vi har arbejdet med mange forskellige slags visuals. Vi prøver for så vidt muligt at lave så helt støbt et show som muligt. Fordi at jeg synes personligt nogle gange rockkoncerter kan være det kedeligste i verden overhovedet at se på, fordi der er 2 lamper, der står lige så på et band, der ikke ser ud som om de gider spille. Så det vi prøver er ligesom at vi bringer noget energi, og så har vi ligesom igen vores lydmand oversætter det vi prøver at lave, og vores lysmand prøver at oversætte det der foregår. Så det er alfa og omega. Ja, men altså man kan sige det visuelle udtryk i hvert fald har den effekt, tror jeg, at for eksempel ting, vi snakker meget om i starten, det der med, at igen, rockmusik kan være ret stationært at se på, men alle synes, det er meget fedt at gå til en eller anden koncert på en klub, hvor det stikker af med strob, og folk står og spasser ud på dansegulvet. Så vi prøver at gøre det, kan man sige, gennem vores lys, for eksempel. Altså, det er jo bare med til at sætte stemningen for publikum. Det er ligesom... Hvis man sidder og ser en film, så er musikken også super vigtig for den film, man sidder og ser, selvom det handler om en dialog. Så det er ligesom de der flere aspekter, både det du ser på, men også det du hører. Ikke? Nej. Den mest følsomme her i vaner. Jeg tænker fandme ikke særlig meget, når jeg spiller. Og dem, der kender mig, ved godt, at jeg er sådan rimelig sød. Dem, der ser mig på scenen, tror jeg, ligesom jeg er et eller andet uhyre, der bare råber og skriger. Altså, jeg ved sgu ikke rigtig, hvad der sker. Så hvad fanden det egentlig er sådan... Du står sgu da også og råber sygt meget, Mathias.
Måske er det sådan en måde sådan ligesom at få publikum til ligesom at vågne op og ligesom at sige, hey, hvad så? Giv os noget tilbage. Vi prøver at give en hel masse til jer. Kom med noget igen. Men det sker jo ikke rigtigt, hvis du bare sidder og kigger lidt ned, og der sker ikke rigtigt noget. Der skal nogle spark ud i luften, og måske få et eller andet tilbage for publikum. Ja, måske det, vi ligesom prøver at hive op i den der følelsesmæssige noget energi, ja. Ja. Yeah. Altså, det må næsten være Roskilde i 2015, hvor vi spillede på, ja, i opvarmningsdagene, men det er sådan en ting, når man tager gitaren op og prøver at spille lidt, så, altså jeg havde ikke forestillet mig nogensinde, jeg skulle prøve at spille på Roskilde Festival. Det er sådan noget, det sker ikke, altså det sker ikke. Jeg kendte ikke nogen, der fik lov til at spille, så det var ret vildt. Og vi fik en god tid sent om aftenen, og der var 6.000 mennesker, og jeg kan faktisk ikke rigtig huske noget. Så. Men jeg tror, at koncerter er også meget forskellige. Vi prøver at sparke et eller andet ud, og så ser vi ligesom, hvad der kommer tilbage. Det kan jo være alt fra vrede til kærlighed til, hvad fanden vil jeg. Så på den måde, så det er fedt, når folk giver noget igen, og det sker. Nå, det skete i hvert fald den dag, og det skete mange andre gange. Nogle gange sker det ikke. Ja. Jeg vil også sige, i forhold til det der med fedeste koncertoplevelser og sådan noget, at der er så mange forskellige, og vi har spillet i alt fra et bofællesskab på Amager til Roskilde Festival til whatever, koncert i Litauen på en heavy festival, der havde Sibolighter som pyroteknik ved siden af scenen. Og alle de der koncerter giver et eller andet specielt, synes jeg. Ja, lige præcis.